Struktur, det er en rigtig træls ting for mange mennesker, men det er også rigtig vigtigt, når det kommer til SEO og ikke mindst digital markedsføring. Jeg hedder Lotte Hornstrup, og jeg har siden 2015 arbejdet professionelt med SEO og digital markedsføring. Og i den her video vil jeg lige dele en observation, jeg har gjort mig, efter at have analyseret rigtig mange hjemmesider. Og det er simpelthen manglende struktur. Især når det kommer til overskrifter i SEO-artikler på hjemmesider. Det er sådan, at overskrifter er inddelt med det, der hedder tags. Den kan hedde alt fra H1 til H6. Og det er sådan, at en side, den må kun have en H1'er. Det er altså den ultimative overskrift. Den skal komme først på siden, og der må kun være en. Derefter, det har de fleste styr på heldigvis, men derefter begynder det at gå lidt galt for nogen, fordi det er sådan, at den næste overskrift, der kommer, er en H2'er. En H2'er er ligesom det, der markerer et nyt afsnit med et nyt emne. Under H2'eren kan du så have en H3'er, og derunder en H4 osv. Det er altså en helt tydelig struktur, der er i tekstopbygningen og i overskriftopbygningen. Hvis ikke du har den her struktur og ikke sætter de her overskrifter ind i den rigtige rækkefølge, så kan det være rigtig svært for Googles algoritmer at læse dit indhold, fordi den læser strukturen, den læser de her H-tags, som du sætter ind. Den ved ikke ellers, hvad det handler om. Og når ikke du har den her struktur, så svarer det lidt til, at du siger, jeg kan godt tælle til 5, og så begynder at tælle 1, 3, 4, 2, 5. Sådan tæller man ikke. Og det er lidt det samme, der sker i de her H-tags. Du kan ikke bare flytte rundt på tallene, som du vil. Der er altså en struktur i den måde, du sætter det op på. Så selvom det er træls og kedeligt arbejde, så er det altså vigtigt, hvis du gerne vil være synlig på Google. Så det var bare lige et lille tip fra mig og en observation, fordi det er et område, rigtig mange de ikke tænker over, især hvis de selv bygger en hjemmeside, men også generelt mindre virksomheder, der har hjemmesider, glemmer den her struktur på deres sider.